Det er fandme lortskud der. Hvor laver dunker? Jeg skal lige. Det var ikke en dunker, det der. Hvad fanden er det for noget? Åh, jo, det er benene. Nej, men rulle. Shit! Du rammer min fars bil. Okay. Er I færdige? Hvad? Ingenting. Nej, det var ikke. Jeg er fandme dårlig til at filme, Rasmus. Jeg skal sige, at det er jeg. Ups. Okay, nu! Sidste skud op! Nej, fandme noget lort, det der. Her, hold lige kameraet. Nu skal jeg lige vise dig, hvordan man laver dunker, eller hvad? Skal jeg lade det? Ja. Ja. Hej! Så skal jeg Så, var det dunker? Ja. Okay. Jamen. Så stop nu, altså. Jeg spiller videre. Okay, det spiller jeg videre. Fuck! Oh my god, man! Nu kan han score. Nej. Så nu kan jeg score. En streg. 2 streg. Det er oh shit. Så nu hopper jeg. Derfra, den sten der. Og den kode der. Jeg skal lige skyde. Jeg lover. 2 stykker til. Oh my god. Okay. Okay, lav en dunker. Nej, stop! Jeg skal bare lave dunker. Hop på stenen, jeg må ikke se på jord, og så der til en kur der. Jeg kan lige få hele med. Ja, godt. Okay, kød det skyde. Vi får skyde, du ikke? Nå for fanden. Fy faen! Så kan jeg lige score? Bare stop det lort. Okay.